Hej alle sammen, Axel her, og vi er tilbage i Battlefield her. Det er mig og John, der stadig spiller, og efter vores sidste runde i Demo Van Peak Rush, ja, så tænkte vi, så skulle vi tage en til, hvor vi defendede. Og ja, i starten af den her runde, der får vi lidt slag, men til sidst vil jeg sige, der får vi et rigtig godt comeback med en tank. Så ja, enjoy the live commentaries. Ja. Ja, jeg skal lige finde våben en gang af. Jeg skulle egentlig have skiftet til sådan, så vi ikke mister så meget liv af håndgranater. Lige nu der bliver vi ikke så hurtigt suppressed. Det er også meget dejligt at have. Men jeg har squad explosives, så jeg har flere skud til den her. Kan du kende det der? Hvad så? Ja, det er sgu da vores. Jeg er død. Ja, jeg kiggede ikke ordentligt. Normalt så plejer de ikke at være så hurtige. Der var en, der var rigtig hurtig der. Ellers var det mig, der var langsom. Okay, vi fik i hvert fald beskyttet der. Hvor er du hen? Repairman? Jeg er inde i huset. Repairman? Jeg camper. Camper? Det har man også lov til en gang med. Vi skal holde det på nu. Åh, det er løgn, man. Au, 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 au. Har du fået ham? Fik ham. Der er medpack herinde, der er medpack herinde. Så det bliver disarmet, kom så. Godt. No. Gjorde de det? Nej, ikke færdig. De nåede at gøre det lidt, men så spiller han skud. Før, der kommer en til vores nu. Der kommer en til vores. Hvorhenne? Nej, jeg var lige ved for nice af ham, der gjorde det, mand. Så kommer der en til. Der er mange lige ude af vores punkt. Ageren. Må se, hvad jeg kan gøre. Nej, det er jo et skodhold, hvis ikke vi kan, altså... Hvis vi ikke kan holde. Præcis. Altså... Det er jo nærmest latterligt det der, mand. Det er jo den samme mand, der løber fra den ene til den anden punkt, altså. Ja, jeg bliver pinned lige nu, det er ikke så godt. Ah, typisk. Jeg har slet ikke fået nogen kills endnu. Jamen, det er ekstremt. Det er også et fedt hold, vi har, mand. Der er kraften med heldige med mig, at jeg ikke dræbte nogen. Jeg har 200 point, mand! No. Okay, hvad hedder det? Vi bliver bare nødt til at rykke... jeg skulle spawne på dig. Eller hvor er du henne? Jeg kan ikke, okay, jeg venter på, at de kommer løbende forbi. Jamen, jeg kan se, om jeg kan komme op til det. Jeg har et rigtig godt lurk weapon. Eller rigtig sådan rigtig godt campervåben. Hvis man står stille på en position, hvor de bare kommer løbende hen imod dig. Dak, dak, dak! Du skal ikke vise, hvor de er henne. Hvor er henne. Hvad? Du skal ikke vise, hvor jeg er henne, så du skal ikke løbe hen til mig. Okay, fair. De løber bare lige forbi mig her. Det. Pas nu på, lige præcis løber de op over de der bakker der. Jamen, den så mig engang. Behind enemy lines. Fuck, hvor det... Der var en eller anden sten, som var højere i virkeligheden, end den var der, man kunne se. Så alle mine skud, de ramte ind i en sten. Var det nederen. Så irriterende med de der blockbox der. Ja, det er så nederen, mand. Ellers havde jeg fået ham. Alle mine skud, jeg kunne bare se, de ramte lige foran. Jeg var dead on. Jeg kunne have ramt dem så nemt. Fucking nederen, mand. Altså. Det var ikke så godt i den her runde. Sidste runde, der var det også der lead the way, lead the way. Ja, præcis. Men lige nu, der er det bare sådan noget. Jeg tænker lidt, vores hold er nok ikke ligefrem det bedste. Også når det er os, der kommer og redder den sidste runde, jo. Og så er det os, der skal defende. Det går jo bare... Det kan vi jo ikke gøre to mand. Så, nu vil jeg gerne have et kill. Så er det, jeg løber frem nu. Og prøver at se, om jeg kan nakke nogen bagfra. Ah! Nu hunger det er jo så fucking dårligt for mig, mand. Hey. Det er godt. Rejfe er i hvert fald en mand. Det var ham, der slog mig ihjel, tror jeg. Stup! Du bliver skudt efter. Nå, jeg kunne ikke rigtig spawne. Jeg kunne se Reaperman eller andet stå der. Nu ligger mig op og camper igen. Venter på, der kommer nogle flere. Det er en tur. Prøver jeg en gang til. Jeg er død fire gange nu. Jeg har ikke slået nogen ihjel endnu. Men nu har de sat charge. Fuck. Hvad sker der, mand? Hvor er jeg dårlig, mand? Det er ikke en. Ej, det var pis, det der, mand. Jeg fik ham, der slog dig ihjel, tror jeg. Skal jeg se, om jeg kan gøre noget? Han var nede på 2%. Det var... Ej, hvor var jeg dårlig, mand. Og jeg havde en der overraskelse moment ud af, mand.
spotted. Over. Yeah, I spotted an enemy soldier. Over. Fuck, det var dårligt ramt. Skal der være fjenden, de hopper bare ned lige bag ved os, man. Ja, de kommer helt sådan parasyling. Ja, så kommer der jo lige en tredje, ikke? Der kommer altid en, ja. Jeg har klædet nogle af dem ofte nede. Så. We have defused the charge. Ah. Fem år snyder det her som en medics, man. Man kan skyde en, ikke også? Og man skyde en til, så kan man skyde en til, så kommer lige en fjerde engang og healer hele pisset. Ja, jeg kommer ned og hjælper hernede ved A. Det ser ikke så godt. Det viste der tilbage, så... Kom nu, vi skal beskytte den. Kom så. Nej. Jeg håber ikke, det er en fjendelig håndgranat, det der. Almost, yes! Sådan der. Nej, jeg ved ikke helt enig, men det var det. Jeg skal bruge ammunition. Kender du nogen, der har ammunition? Ej, jeg kan godt lige prøve at ringe efter nogen. De har bare taget det hus, der er ved vores. Det er kraftedme irriterende, men jeg bliver med at dø deroppe. Gør du, nederen. Fuck på nederen. Jeg hader, når man bliver ved med at dø. Det er det der hus derovre, man. Jamen, jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Jeg ser, om jeg kan få nogle skud af på dem derovre. Jeg kan ikke se nogen lige nu. Der var en der. Ring, du løber ind til A nu. Jeg ser, hvad jeg kan gøre. Nej, jeg tror, jeg fik ham. Der var flere. Jeg kan ikke se noget, fordi jeg er så langt nede i livet. Fuck. Jeg løb tør for skud. Ja, der bliver plantet nu. Jeg løb tør for skud. Jeg hader at løbe tør for skud. Det værste. Er du stadig i live? Ja, du er. Ja. Kan jeg spawn på dig uden problemer? Ja. Hvor der bliver beskudt totalt. Okay. Vi skal have disarmet den, og jeg døde af håndgranaten. Fuck, man. Ja, det er umuligt. Er vi ikke? Vi er dig, mig, og så er vi en til, der står der. Ja. Og det er det. Det er det. Ja, hvor mange har vi lige? Vi kan ikke passe det der, man. Hvor mange kan vi lige? Prøv at se, det er et fuldt hold, det her. Ej, vi mangler en, så er det et fuldt hold. Hvad sker der for det? Ja, det er jo alt for latterligt, det der, altså. Skal vi beskytte næste omgang? Okay. Du kan bare spawn ja, på mig. Vi skal i hvert fald finde en anden server, for det er ikke sikkert, når vi er færdige med det her. Ja. Fordi den der, vi er sammen med, det er de kunne, ja. Hvis det var dem, der angreb, så er det fandme... Så har vi aldrig kommet nogen vej. Altså, jeg har altså også kun en lorteskore lige nu, men det var så også, fordi jeg var alene om at tage et hus der, hvor der stod 5 inden. Men altså, prøv at kigge på deres score, mand. Woohoo! Mine er blevet lidt bedre nu. Jeg synes bare, sådan nogen som dem, de skal bare join Conquest i stedet for. Så er det meget nemmere at Team Deathmatch. Hvad laver den der helikopter der? Den bliver sgu død. Nu kommer det! Ja, det gør han. Jeg sidder bare til... Der kommer en der! Jeg fik en af dem, der røg. Jeg er efterhånden blevet ret god til, når de først er kommet i faldskærm, så skyder jeg dem. Kommer en der. Lad os vende om. Det er væk! Hvor er du henne? Det står bare midt ud, det hele er bare op i luften. Okay, lad os beskytte A. Der er en god position, man kan beskytte A fra. Op i det her lille rum heroppe, der kan man beskytte A rigtig godt. Your meds over here. The enemy sent the charger. Ja, nu er B i hvert fald blevet... Hold kæft. Og alle oven på taget, du. Yes.
dø. Pik. Yeah! Har du stadig i live? Jeg kan se dig dernede. Ja. Det er fedt. Jeg er bare nakke, men han løber bare. Hvad sker? De sætter på den, de sætter på den. Derop, derop. Jeg gør med det samme, jeg gør med det samme. Godt, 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 godt. Åh, jeg blev skudt. Jeg kan ikke gøre noget. Det er mig, eller det er enten at dø, eller... Ja, det kan jeg. Man kan se fjenden, de kan løbe uden problemer rundt om punktet endda. Uden der sker noget. Ja, jeg er den eneste, der, jeg er den eneste, der skyder efter dem. Det er fuldstændig lalt, det her. Og jeg bliver spawncampet. Jo, no, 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 no! Oh, jeg blev bare rushed. Hold kæft, hvor det stinker det her. Men vi klarer os da meget fint. Hvad er din score? 7-7, det er okay. Det er bedre end ingenting i hvert fald. Hvad er det? Vi har da okay score. Jeg spawner på dig. Ja, yeah, jeg er faktisk lige nu er jeg pænt meget ligeglad med min score. Jeg går mere op i, hvor hurtigt de kan tage punkterne i forhold til... Ej, ja, det er fuldstændig lavet det der, man. Vores hold der, de kunne lige så godt bare gå ind og spille Minecraft. Jeg går efter B. Ja, lad os beskytte B. Jeg ved bare ikke, hvor er det bedste at beskytte B. Vi er næsten nødt til at rykke fra. Tanken er derovre. Hvis de ikke kan nakke den tank, så går jeg helt amok. Kan du ikke reparere vores tank? Reparere vores tank. Jeg fik vores tank også. Jamen, reparer den. Godt, jeg fik deres tank, hørte. Godt. Det var mig, der dræbte den. Ha-ha. Tillykke. Åh, oh, hvad? Han hoppede ud. Fedt nok. Hey, okay, så hopper jeg. Så kører vi også det. Hvor fanden er mit hoppe? Der var en lige der. Ja, bak, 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 bak. Bak, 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 bak for helvede. Bagved, bagved. Hvordan kan de være bagved os på den måde? Er det fint sygt? Jeg ved det ikke, jeg flygter. Fly! Hvad fanden sker her? Skyd den! Prøv lige, hvor meget løbende med C4 efter os, eller hvad? Åh nej, det gør de ikke, vel? Jamen ja, vi får dem mere eller mindre. Fuck, hvor vi owner, man! Fuck, det er foran os! Foran os! Vi skal faktisk over til A. Og... Så skal vi være det på en side. Du ved godt, hvordan vi lige bare... Hvad sker der det? Vi har hijacket deres tank. Venstre side. Venstre side. Vi er døde. Nej, vi nu C4, mand. Jeg er klar over, hvor mange jeg slog ihjel. Altså, det var helt crazy, det der. Det var helt og crazy. Og det var så igen dårlig infanteriopdækning. Ja. Det er ligesom, når vi spiller, hvad hedder det... Men of War. Der kan man stadig godt køre kampvogn uden problemer, men... Fuck, mand. Ja, du skal glæde dig til det her kommer på YouTube, så skal du se mit rape der. Det var totalt sindssygt. Jeg stod det. Jeg fik jo det der squad assist der, mand. Eller hvad hedder det? Passenger assist hedder det. Ja, hver gang jeg skød et skud, ikke? Og okay, den der nakker også. Nå. Det er jo lige meget, man. Dammit. Vi er jo færdige, man. Nå. High five for, at vi lige lavede et ordentligt comeback der til sidst. Ja, vi gjorde. Jeg fik også bare kills, men det var så det. Så, ja. Skal vi tage en til? Men med en anden bane? Ikke på den her. Nej, en anden bane. Det er lortet, den, jeg tror også, det er den samme bane. Ret og sagt, det er nogle lortet teammates, vi har. Ja. Men det var meget... Jeg skrev også, at de bare skulle begynde at spille Minecraft. Ja, selvfølgelig godt. Go play Minecraft, shitty team. Jeg skulle faktisk have skrevet en IP i stedet for. Så det kunne være nice. Bare skrevet en IP, og så har skrevet sådan... Til alle jer, der har minuscore. Spil ja. Minecraft. Spil Minecraft. Lad os se, hvor meget fik jeg med main battle tank her. Nå, jeg fik næsten 1000 point på det der minut, vi var i. Men ja, vi kvitter bare.